Ja, skat. Look at far. Far, kan du lige komme Right herhen? there. Herhen. Kast. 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 Wow. Far, Åh. kom nu herhen. Jeg vil altså fortælle dig noget. Okay, fortæl mig lige, hvad det er, du laver. Hvad er det her for et dyr? Far, Ja, stop film mig med lige det tæt der. på. Hvad tror vi, det er for et? Det her. Hvad ligner det? Leopard. Måske. Jeg teaser til Uganda, faktisk. Okay. Hvor er der løver henne? Uganda? Mhm. Du har lige set nogen på safari? Siger. Nej, tiger er der ikke i Afrika.